Et af initiativerne er, om det største Kulturministeriet har sat i gang, det var, hvordan børn og unges læseglæde skabes med jer som udgangspunkt, altså kommunerne og nogle af de, apropos siloer, men hvor der jo både er pædagogiske læringscentre og snart skolebiblioteker og folkebiblioteker. Hvordan er det egentlig, at vi skaber den bedste samarbejde, ikke med udgangspunkt i faggrænser eller noget, men i udgangspunktet, hvordan får vi flere børn til at læse mere, og så måske lægger noget af det andet bag os. Men det har der været arbejdet med. Jeg ved jo ikke så meget om det, men det er der to, der gør hernede. Thomas Illum, som du har en Ph.D.-grad i litteraturvidenskab. Apropos, hvad der blev spurgt om heroppe fra scenen. Ja, så det lovede jeg ikke at sige. og Lisbeth, hvad har du læst? Jeg har læst litteraturvidenskab. Nå, ja. Men tak fordi I kommer. I har stået i det her projekt. Du har stået for forskningsdelen på det. Du anvendt forskning for, hvad hedder det? Anvendt forskning for skoleforskning. Anvendt skoleforskning hedder det nu. Det er nemmere. Thomas Illum Hansen, og du har faktisk skrevet ret meget om det her, og du er også involveret i at lave fagfornyelse. Nå, du er en hel masse. Men hvad er det, I har arbejdet med? Det skal vi fortælle mere om. Hvis det var det var det. Vores samtale. Tusind tak, Michelle. Og Lisbeth, du er projektleder af det her. Så det er derfor, at du nu tager den der. Jeg har den her. Så har jeg magten. Ja. Som Michelle nævnte, så kunne det jo have været en drøm, hvis Mathias Tesfaye også var med os. Men han er med os i ånden. Jeg ved ikke, om lyden driller en lille smule her. Jeg prøver bare at tale videre. Men jeg stødte på et citat, han er kommet med for en måneds tid siden, og det synes jeg lige, at I skal høre. Han siger, mens en fremmed mand rører ved mine bukser. Men han er rigtig sød, det er jeg sikker på. Nu kommer citatet. Vi kan se, at læselysten er i frit fald i det danske samfund, og har været det i et stykke tid. Jeg vil jo ønske, at vi levede i et samfund, hvor læselyst kom ind med modermælken. Det gør den ikke i alle familier. Derfor mener jeg, at den må ind med skolemælken. Der er tit noget med mødre og læsning, der hænger sammen. I husker måske Bertel Haarders credo. Læsning er alle børns moder. Så fik vi endnu en minister med ind. Det her topmødes overskrift er jo, vi lukker verden ind. Og det store spørgsmål er, får vi hele billedet med? Og Thomas, da jeg nævnte den her overskrift for dig med, vi lukker verden ind, så udbrød du noget. Prøv at fortælle, hvad du udbrød. Jamen det, der skete, det var, at endelig kunne jeg se, at det gav mening at have læst litteraturvidenskab. Fordi Per Højholt, han siger jo, at man møder virkeligheden i Herning. Og det kan være, at der er nogen her, der ikke husker Per Højholt så godt. Han var meget kendt for sine gittemonologer. Men han siger, når jeg er ude og holde foredrag, så siger folk tit til mig, sådan er det ikke i virkeligheden. Undtagen, da han kom til Herning Slagteri. Der sagde de slet ikke noget. Og så tænkte han, endelig er jeg der. Jeg skulle have taget mit gode tøj på. Og den Højholt-reference mener jeg ikke, jeg har hørt nogen andre komme med. Hverken i dag eller i går. Men jeg synes i hvert fald, at det var utrolig dejligt også at have Per Højholt med på scenen her. Han var jo forfatter, og det danner overgangen til noget med en bog. For I sidder alle sammen med denne arbejdsbog foran jer. Og det vi gerne vil, Thomas og jeg i dag, det er at åbne bogen for jer, og give jer lyst til ikke bare at tage den med hjem, men også åbne den, læse den, og ikke mindst give den videre til de rigtige mennesker i jeres netværk. Og den her arbejdsbog, den samler op på erfaringerne fra de 17 indsatskommuner, der har deltaget i den her nationale læseglædeindsats med et særligt fokus på samarbejde mellem folkebiblioteker og skolebiblioteker.
Jeg kigger her ud over jer i teltet, og jeg ved simpelthen, der er flere, der har bidraget til den. Så tusind tak for det. Og jeg skal selvfølgelig også sige tak til Kulturministeriet for at støtte indsatsen. Den er nu i 3. oplag, så vi rammer 10.000 eksemplarer. De første 7.000, de er allerede ude i verden. Det er kedeligt, at vi ikke tjener penge på det, men det gør vi altså ikke. Thomas, som sagt, du er forskningschef ved UCL, du er fra Center for Anvendt Skoleforskning, du har været med til at evaluere den her indsats sammen med forskerne Stine Reinholdt og Martin Ring. Derudover så har du været medlem af Børne- og Undervisningsministeriets ekspertgruppe for fagfornyelsen. Og så er der en ting til. Du har mange kasketter, men du er også medlem af et udvalg lige nu i regi af Tesfayes ministerie. Jamen det er i forlængelse af ekspertgruppen, så er der blevet etableret en rådgivningsgruppe, og jeg har det særlige ansvar for de forskere, der skal understøtte, at vi får lavet de nye fagplaner, der skal træde i kraft i 2027. Og det er faktisk 21 fagplaner i alt, fordi så mange fag er der i skolen. Så det har jeg altså et særligt ansvar for, at vi skal udvikle de næste par år. Og der tænker jeg, at det kunne godt være relevant for dialogen mellem folkebiblioteker og skoler, at have lidt blik for det. Og her kunne vi godt gå ned ad scenen, fordi det er sådan set budskabet. Og jeg har lært på et retorikkursus, at man skal sige det, man gerne vil sige, så skal man sige det, og så skal man gentage, hvad man lige har sagt. Budskabet, nu får I det ind for første gang her i løbet af de 20 minutter, vi har. Kære folkebiblioteker, I skal orientere jer stenhårdt mod den reform, der kommer til at ske i folkeskolen. Og jeg tør godt at sige folkeskolereform, for det kalder Mathias Tesfaye det også. Kommunerne står i en reformstorm. Der er ændringer på ældreområdet, beskæftigelsesreform og skolereform. Det fylder ekstremt meget i skolernes verden. Hvis ikke man orienterer sig mod det på en eller anden måde, så kan det blive et tak, men nej tak til samarbejde om børns læseglæde. Gudske tak og lov er der masser af kroge at hive fat i, og det er dem, som Thomas leverer i dag. Nu er jeg allerede udfordret med et slide, der ikke skifter. Er der nogen, der vil hjælpe mig? Det er ikke min dag med teknikken. Sådan der. Inden jeg sætter Thomas i gang, så skal I lige kigge på det her billede. Nej, I skal ikke kigge på det der. I skal kigge på det der. Disse 2 gutter, de kommer fra Silkeborg. Og de har været med i den her indsats, fordi Silkeborg har været en af indsatskommunerne. De står glædestrålende med nogle net i hånden, og der er bøger dernede i, og der står valgt af børn og unge. Og det er fordi børneinddragelse har været et kæmpe tema. Og Thomas, hvis man nu beder dig om at pege på nogle pointer fra jeres evaluering, så ved jeg, at børneinddragelse, den står og blinker nærmest allerhøjst oppe. Hvorfor det? Jamen det gør den jo, fordi at vi har en særlig udfordring med inddragelse i det hele taget. Det er faktisk sådan, når man undersøger på tværs af 23 lande, så viste det sig, at Danmark ligger nummer 22 i forhold til, hvor godt eleverne oplever at blive inddraget i skolen. Så skolen står over for noget særligt. Og det her samarbejde mellem biblioteker og skoler ser ud til at kunne have gjort et eller andet. Og når vi har kigget på tværs, så kan vi se, at der er mange forskellige roller, at man bliver inviteret ind i, når man bliver inddraget som barn. Og noget af det, jeg tror, man er lykkes med, det er, at der begynder at komme et sprog omkring det her. Det er jo ikke fordi, at der ikke er steder, hvor man har inddraget børn tidligere. Men det, der sker nu, det er, at når man begynder at få et sprog omkring det, så inspirerer det til at komme dybere ind i inddragelsen. Fordi en af de største udfordringer, det er, man er jo bange for at komme til at love mere, end man kan holde i forhold. Det er jo det værste, man kan gøre i forhold til børn. At hvis de ligesom føler, nu kommer de med et forslag om, at der skal være vandrutsjebaner i skolegården, og det kan være svært at handle på altid, den slags. Det vi kunne se her, det var, jamen det kan godt være, at nogle af deres idéer kan virke, hvad kan man sige, ret fantasifulde, men de rummer altid en essens. Altså når man i Rødovre Kommune har nogle elever, der foreslår, at der skal være running sushi, så man kan se forsiderne af bøgerne, så det bliver running litteratur, så ligger der jo noget ret centralt i det. Og hvad er det? Det er jo, at man skal have en variation af bøger. Man skal faktisk præsenteres for det. Man skal relativt hurtigt kunne visualisere det. Så derfor der ligger ofte en værdi inde i det bidrag, de kommer med. Så nej, der kommer ikke en slags running sushi nede på biblioteket. Men bare de selv er med i transformationen af deres idéer, så kan man nå rigtig langt.
Og de blev inviteret ind både i styregrupper, med til at formidle i forhold til andre elever. De har været med til at udvikle begivenheder. Og når man først begynder at se, der er faktisk 5 roller i alt, som vi kan opregne. Og så er der forskellige grader af inddragelse, at man kan blive inddraget på mange måder. Og det handler jo om, hvor meget agens, eller hvor meget handlekraft er det, vi tør give dem. Hvor meget tør vi overlade til dem. Og det, de selv siger, og det ved jeg, det har danske skoleelever også sagt, fordi dem har jeg talt med i anden sammenhæng i forhold til fagfornyelsen, det er, at de siger, jamen, kunne I måske langsomt lære os det her med inddragelse, sådan så vi ikke bare pludselig får det fulde ansvar. Altså, man skal op og ned af en stige, sådan så at man gradvis bliver inddraget, og man behøver ikke altid være på det øverste niveau. Nogle gange, altså, vi har jo fagfolk til stede også, og det er jo ret vigtigt at få fagligheden i spil samtidig. Så det er det der med at gå op og ned af en inddragelsesstige, så det passer til de opgaver, man bliver inviteret ind til. Og jeg tror virkelig, det er det, man lykkes med. Jeg kan lige supplere her, at evalueringen viser også, at mange af de skolebibliotekarer og folkebibliotekarer, der har samarbejdet, de siger, at der, hvor der var størst energi og innovationskraft, det var, når man fokuserede på det fælles tredje, nemlig børnene og inddragelsen af børnene. Mange af jer biblioteksfolk, I kender måske til det store projekt, der hedder Det starter med børnene, som 40 folkebiblioteker har deltaget i. Og jeg vil sige, at det projekt det har virkelig gødet jorden for det, der er sket her i de 17 indsatskommuner. Jeg har fået lov til at videregive et par pointer fra Maria Brun, der ikke kunne være med i dag. Maria Brun, hun er leder af Gentofte-bibliotekerne, og så er hun forperson for Bibliotekschefforeningen. Og hun siger, faktisk er det sådan, at hvis vi skal starte med børnene, så skal vi starte med de voksne, fordi de skal sammen blive meget dygtigere til at arbejde med inddragelse. Så det ikke bare bliver ord, men det bliver noget, som faktisk bliver til virkelighed. Da vi lukker virkeligheden ind igen en gang til. Nu klikker jeg lige videre her til nogle glade mennesker, der var til en konference 20. marts i Vejle. Det var vores lanceringskonference, og jeg har taget det her billede med for at illustrere en pointe om samarbejde og samarbejde på tværs af fagligheder. Det er den anden pointe fra jeres evaluering, du vil pege på, Thomas. Ja, det er det, og jeg vil sige, det gør også indtryk på os, at vi har kunne følge det her samarbejde, der har været i projekterne, fordi vi ved godt, at der er udfordringer, når man skal samarbejde på tværs af forskellige institutioner, og i øvrigt også nogle gange på tværs af forskellige forvaltninger, der har forskellige regler, og der er forskellige ressourcer osv. Og jeg tror noget af det, altså man kan læse om i evalueringen, men som vi også tager med os videre, det er jo, at det her med, der fra begyndelsen af har været et fokus på, ja, der er forskellige rammer og rammebetingelser, men det skal vi egentlig gøre hinanden bevidste om til at begynde med, og så skal vi være nysgerrige på hinandens perspektiver. Og så lige præcis læseglæde. Ja, det er jo herligt, at det kommer med i ordbogen, men jeg vil sige, det står jo også i fagformålet for dansk, så det er jo allerede en opgave, som man har i skolen, men den har stået i skyggen af noget andet, fordi læsefærdigheder og læsekompetencer har fyldt så meget, faktisk lige siden PISA-chokket i 2001. Men nu, hvor der er et fælles fokus på læseglæde, så er der noget fælles at samarbejde omkring. Og det vi kan se, det er, at vi har fået eksistensbeviser, kalder vi det. Det er nemlig, at under de her omstændigheder har samarbejdet kunne lade sig gøre. Og man kan inspirere hinanden, fordi at de to forskellige fagligheder kan bidrage med noget forskelligt ind i at løse den her opgave. Lærere har et ufatteligt kendskab til deres elever. De kender dem socialt og fagligt, og de har mange af de her forudsætninger til stede. Det er sådan, når samarbejdet skal lykkes, lærere kan ikke rigtig lige blive syge den dag, fordi så mangler der en ret væsentlig forudsætning. Fordi den der fortrolighed, der kan være med eleverne, og det der jo også er for lærere, det er, at de møder alle elever. Og vi ved godt med folkebibliotekerne, det er desværre ikke alle børn, der kommer på folkebiblioteket. Så deres nøgle er jo ligesom, at de har adgangen til alle. Folkebiblioteket har sådan noget helt andet, en helt anden grad af fleksibilitet, og det handler jo om, at man som lærer er så bundet af et skoleskema. Man er bundet af nogle legitimeringer i forhold til, lærer de nu også at læse osv. Hvor den her kombination med en anden institution, der også har dannelse som en central opgave, man kan gå ind og få lov til også faktisk at legitimere, at læseglæde er faktisk også noget, at vi skal prioritere ved siden af læsefærdigheder og læsekompetencer. Og jeg synes, du har givet en god nøgle i det her med ordet at legitimere, at man fagligt kan legitimere, at man arbejder med læseglæde. Det er ikke bare noget hyggeligt eller sjovt, eller det kunne være meget fedt. Altså, og der er vi jo inde og tale lidt i
skolens sprog og lukke skolens virkelighed ind på en eller anden måde. Og bevægelsen skal selvfølgelig gerne gå begge veje. Jeg har fået lov til at videregive et andet budskab fra Maria Bruun i forhold til det her med at skabe godt samarbejde, fordi har vi nu lavet den ene fantastiske løsning på det? Nej, det har vi ikke. Vi har fået en vifte af forskellige måder at strukturere samarbejdet på, gøre det mere formaliseret, gøre det mere forpligtende, så når man ikke slipper hinanden, når puljepengene lige er forbi og brugt op. Og hun siger for eksempel, at vi har ikke brug for strukturer oppefra, men vi har behov for nogle fælles strukturer mellem skole og bibliotek, og de kan være forskellige fra kommune til kommune. Vi skal nok ikke op på 98 forskellige måder at strukturere det på, men vi må bare sige, at der er meget stor variation, hvilket jo også kan være en styrke, og det er jo jer, der ved, hvad der fungerer godt i jeres kommune, alt efter hvordan jeres forvaltning er organiseret osv. Den tredje pointe, den handler om det udvidede læsebegreb, og hvad pokker er det for noget? Jeg har taget det her billede med fra en skole i Slagelse, hvor skolebibliotekaren Hartun Bilgin har lavet et forsøg med ordløse billedbøger. Slagelse var også en af vores indsatskommuner. Hun oplevede, at rigtig mange børn, de kom fra hjem, hvor det at læse sammen, have bøger i hjemmet, faktisk var noget fremmed. Ja, det findes. Der findes bogløse hjem. Der findes også hjem, hvor man måske ikke har de store danske sproglige kompetencer, fordi man har et andet sprog med sig. Hun fandt ud af, at ordløse billedbøger kunne skabe en helt nye fællesskabsstunder mellem børn og forældre, fordi her fortæller man ud fra billederne, og man fortæller sammen. Og det er bare for at illustrere, at læsning er mere end noget på skrift. Læsning er noget meget bredere. Vil du ikke sætte lidt flere ord på, hvorfor et udvidet læsebegreb er godt? Jo, men lige præcis med det eksempel, der er det jo vigtigt at tage læsekultur ind også. Fordi at læsning, det er jo der, hvor man oplever i et fællesskab med andre, at man kan mødes omkring en tekst, og det kan og sådan set også godt være billeder, fordi at det er noget, der giver mening for den fælles vej ind i et fantasiunivers, i et fiktivt univers, i en fortælling osv. Og det kan man opleve længe inden, at man arbejder med at afkode læsning. Altså fordi vi har haft meget fokus på det her med at knække læsekoden, og det er også rigtig, rigtig vigtigt, men samtidig skal man faktisk også inkultureres. Så derfor har vi brug for at brede læsebegrebet ud, sådan så vi kan se, at det er også en opgave både for biblioteker og skoler at inkulturere i læsekulturen, netop fordi man ikke nødvendigvis har den med hjemmefra. Og nu er jeg jo så heldig, at vi fik lov til at præsentere de mange forskellige drivkræfter, der kan være i forhold til læsning. For 2 år siden, tror jeg, der var i det her regi. Og det vi kan se nu, der ser ud til at virke i praksis, det er, at hvis man får blik for, at der er forskellige formål og grunde til at læse, så understøtter det faktisk, at forskellige fagligheder de kan samarbejde, fordi der kan man bidrage med det forskelligt. Nogle læser først og fremmest på grund af lyst og underholdning, andre fordi, at de vil vide noget mere og blive klogere på noget. Nogle læser, fordi de godt kan lide engagementet ind i et fællesskab. Og så er der endelig nogen, der bliver grebet af litteratur på en måde, hvor det bliver mere fordybelse i litteraturen selv. Og noget af det, vi kan se ved nogle af kommunerne, det er, at når man begynder at sætte ord på forskellige læseformål, så får eleverne et billede på, at det kan godt være, at de er læsere. Der kan være elever, der tænker, nej, læsning, det er den der lille gruppe over i hjørnet. Altså det er de særlige læseinteresserede. Men noget af det har gjort det her, det er, at jeg har også en læseridentitet. Den er bare anderledes. Og vi kan se også, at det skifter med klassetrinene, og det her med for eksempel engagement og fællesskab. Det kan godt være det mellemtrin, der ofte op efter, der bliver det helt centralt for deres egne drivkræfter. Men højtlæsning kan betyde rigtig meget i indskolingen, og det kan i øvrigt betyde noget hele vejen op. Men det er at få foldet paletten ud, fordi så giver det et fælles sprog på tværs af fagligheder, sådan så man ikke bliver fanget i vi tager det sjove, og så tager I det sure, eller det nyttebetonede. Det vil være lidt kedeligt, hvis det var. Så bliver man fanget ved sin virkelighed. Og hvis man skal lukke virkeligheden ind, det er der, hvor man udfordrer hinandens virkeligheder. Og det er ikke nogen hemmelighed, at det stykke papir, som Michel han refererede til her lige før ministerens tale, en appel, tror jeg det er blevet kaldt, at der står der vist allerøverst, alle børn og unge har ret til at blive læsere. Og læsere, det er mange forskellige ting. Der er ikke én måde at være læser på.
Så det er også et hovedbudskab herfra, at det handler ikke kun om et barn, der sidder i et hyggeligt hjørne alene med en bog, og så er det den rigtige læsning. Det handler også rigtig meget om at skabe læsefællesskaber og mere engagerende, producerende aktiviteter omkring læsning, som at være med til at købe bøger for eksempel til andre børn. Vi har ganske få minutter tilbage, Thomas, og I har lavet 5 anbefalinger til, hvordan man fortsat skal styrke samarbejde mellem skoler og biblioteker om børns læseglæde. Vi skal ikke gennemgå alle 5, men jeg vil bede jer om at slå op på side 18. Nu tvinger jeg jer til at åbne bogen. Sæt måske et lille mærke. Begynd at gøre den til jeres egen. Og der er der en anbefaling, der lyder sådan her. Inddrag børn og unge på flere måder og niveauer og kvalificere inddragelsen fagligt ved hjælp af et fælles sprog. Det fælles sprog, det har vi været inde på. Men vi tager den lige igen, den her med inddrag børn og unge på flere måder og niveauer. Hvorfor er det, at den anbefaling er så super oplagt i forhold til alt det, der kommer til at foregå i skolerne de kommende år med fagfornyelse og frihed og fordybelse og andre ting, der begynder med F? Jamen altså, ministeren var jo inde på åndelig oprustning. Hvorfor en minister, den ene eller den anden? Ja, det er de faktisk begge to. Og de er faktisk begge to? Ja. Både kulturministeren og undervisningsministeren er optaget af åndelig oprustning. Og det står jo helt centralt i folkeskolens formål. Åndsfrihed, ligeværd og demokrati. Og det, der sker i forhold til fagfornyelsen nu, og som jeg vil bede jer hæfte jer ved, det er, at der er 4 principper, at vi arbejder ud fra, og et af dem er inddragelse. Og så derfor så bliver det også helt centralt i den skolereform eller skoleudvikling, der skal ske nu her, inddragelse. Fordi inddragelse er jo både noget, der kan mobilisere børn og unge, men det er jo også et demokratisk og etisk ideal. Så derfor så kommer det til at blive et omdrejningspunkt, og det kan sagtens blive noget af det, der kan åbne op og for at styrke samarbejdet. Det er der flere ting, der tyder på. Danske skoleelever har lige nu en bestyrelse, der er meget optaget af det her inddragelse. Og de har læst med i vores evaluering, og de er meget glade for den måde, at det bliver forklaret på teoretisk. Så de har inviteret mig ind til nu her, når der skal komme en ny bestyrelse, at hvordan kan det her med at være med til at understøtte deres arbejde for elevinddragelse. Og hvis vi kan få fat i danske skoleelever som en vej ind i samarbejdet, så er vi nået rigtig langt. Og det der også er, og du har været inde på det her med, grunden til, at man skal kigge på den her fagfornyelse, det er fordi, det bliver så omvæltende for skolen, så al deres udviklingsenergi vil jo blive bundet til den. Så hvis vi skal noget på tværs af folkebiblioteker og folkeskoler, så er det helt afgørende, at vi finder ind til den der udviklingsenergi. Og der er et centralt begreb, der går lige nu, det er en treklang, nemlig engagement, kundskaber og myndighed. Og de 3 begreber, de slår rigtig meget igennem. Så derfor så er det vigtigt at kunne orientere sig i forhold til engagement, ikke kun som en forudsætning, men faktisk som et legitimt mål. De skal engageres mere, der skal være dybere forståelse, de skal have mere læseglæde. Det ligger der. Så er der kundskaber, fordi den dybe forståelse handler jo også om at tilegne sig kundskaber. Og så endelig er der myndighed, at de får ansvarlig selvstændighed og handleevne. Og det tror jeg faktisk er en god ting at samarbejde om. Kundskab, myndighed og engagement. Hvis ikke det lugter langt væk af folkebibliotek, så ved jeg ikke hvad. Så der er krogene simpelthen. Og det er jo også en måde at få den her læseglæde dagsorden ind på den store, brede agenda i kommunerne, hvor at mantraet er, at det almene skal kunne mere. Det var simpelthen ordene herfra, og I skal selvfølgelig gå hjem og læse anbefalinger fra den ekspertgruppe til fagfornyelsen. Altså først skal I læse den her selvfølgelig. Men luk skolevirkeligheden ind. Det er budskabet herfra. Og nu giver vi stafetten videre til Michelle og 2 politikere. Så nu forlader vi scenen. Tusind tak.